jeg ved, der er det bedste, og jeg ved, firmaet er det bedste. Og der var det. Skål. Og vi skal blive bedre til at sige, vi sej. Tak for hjælpen. Det er mandag morgen, det er den 17. februar 2020, og klokken den er 8.24. Jeg sidder på Go Littles kontor og har ret tomt lige nu, kan vi se. Der går måske lige sådan, det ved jeg ikke, en halv time inden flokken begynder at dukke op, og så tænker jeg kunne lige nå at sige et par ord, inden at kontoret bliver fyldt med mennesker. Fordi det her, det er en lidt særlig episode. Det bliver nemlig den sidste episode i den her omgang, måske nogensinde, i dokumentaren om Go Little. Da jeg startede med at filme sådan mit eget iværksætterliv for, ja, hvad er det? Det vil være et år siden eller sådan noget, tror jeg. Der var mit håb ligesom at kunne bringe dig, som kigger med, helt tæt på, hvordan det egentlig er at opbygge et startup. Fra bunden til forhåbentlig noget stort. Og håbet var også at tegne et lidt andet billede, end det, som man måske læser på LinkedIn og ser i Løvens Hule. Fordi jeg ikke altid synes, at det sådan er hele historien om, hvordan det egentlig er at være iværksætter. Så du har fået det gode, men du har også fået det knap så gode, og jeg håber, at du har fået noget ud af det. Og har lært et eller andet af det, du har set. Et eller andet, som du forhåbentlig kan bruge i dit eget liv, enten du er iværksætter eller noget helt andet. Men nu bliver det altså den sidste episode, og hvorfor gør det så det? Jamen det gør det, fordi at der er sket noget, som gør, at jeg ikke rigtig kan lave dokumentaren mere. Og det kommer du så til at se i den her episode, og du kommer også til at se, hvad det nu er, jeg skal bruge min tid på, fordi jeg skal bruge min tid på noget vigtigt. Ikke fordi dokumentaren ikke har været vigtig, men den har også taget helt sindssygt lang tid at lave, og meget længere tid, end jeg egentlig havde regnet med. Og da jeg startede med at lave dokumentaren, så var det egentlig tanken, at der skulle komme 5 episoder. Så kom der 5 til, og så var det også ligesom tanken, nu skal der være 10, og så er det ligesom det, fordi jeg har simpelthen ikke tid til at lave flere. Men så tænker jeg alligevel, at den kunne rigtig slutte, som den sluttede i sidste episode, med gråd og Christian, der stoppede, og der må ligesom komme en episode til, en episode 11, og det er så den, du skal til at se lige om lidt. Og egentlig så var det også kun de første 10 episoder, der var sponsoreret af Economic. Det er regnskabsprogram, som vi faktisk har brugt i Go Little lige siden, at virksomheden blev stiftet, og der ikke var noget som helst andet end et CVR-nummer. Men jeg synes egentlig, at den her episode også skal være sponsoreret af Economic. Og det synes jeg faktisk, fordi at det er dem, der har givet dig muligheden for at kigge med, og det synes jeg, de skal have kæmpe tak for, om ikke respekt for, at turde gøre. Fordi det er deres skyld, at du har kunne komme tæt på det, som vi laver her i Go Little, og forhåbentlig kan lære noget. Og grunden til, at jeg valgte Economic som sponsor, da jeg skulle til at lave dokumentaren her, det var, at det faktisk er det regnskabsprogram, som vi selv har brugt fra starten af. Og dengang, der var jo ingenting. Der skulle bare laves et momsregnskab, som var lige 0, fordi vi hverken havde indtægter eller udgifter, men så er vi jo så vokset, og nu er vi blevet store og udbetaler løn og sender fakturer og har omsætning og skal betale moms og alt muligt andet besværligt. Og så er Economic ligesom bare vokset med, så for os har det været et sindssygt godt valg, vi tog dengang. Og et fremsynet valg, som jeg ikke overhovedet havde tænkt, at det skulle være fremsynet. Så hvis du er i gang med at starte din egen virksomhed, eller hvis du har din egen virksomhed, så tjek e-economic.dk, hvor du kan prøve Economic gratis i 14 dage. Det er regnskabsprogram, som vi altså bruger her i Go Little. Og nu skal du så til at se den sidste episode, altså den her omgang. Og jeg ved som sagt ikke, om der kommer mere dokumentar. Det gør der i hvert fald ikke i en lang periode. Jeg tror stadigvæk, at jeg vil filme det, vi laver. Men hvad der skal ske med det, om det bliver klippet sammen, om det nogensinde bliver brugt til noget, om det bliver brugt til noget på YouTube, eller i et eller andet format, det ved jeg altså ikke. Men det vil tiden vise. Nu skal du altså til at se det sidste. Jeg håber, du har fået noget ud af at være med i de første 10 episoder, og jeg håber også, du får noget ud af den sidste 11. episode. Og så håber jeg ikke mindst, at du lige vil give episoden et like, og måske smide en kommentar i kommentarfeltet. Og ikke mindst, så håber jeg virkelig, at du vil tippe andre om dokumentaren, hvis du synes, at du selv har fået noget ud af den, og tænker, at der er andre, som måske også kan lære noget af det, som du har set. Så indtil videre, tusind tak, fordi du kiggede med. Det betyder helt vildt meget. Og rigtig god fornøjelse med sidste episode. Ja, men jeg har fået et tilbud i stedet fra. Det kan jeg ikke som jeg ikke kan sige nej til. Okay.
Og det er verdens værste. Mm. Hvad skal du lave? Jeg var for muligheden for at sidde med både salg og markedsføring. Og skal få et produkt på det internationale marked. Og jeg tror, at det bliver mega udfordrende. Men jeg elsker også udfordringer, og elsker at prøve nye ting, og få en masse nye arbejdsopgaver. Og der er bare, jeg tror det er det rigtige for mig lige nu. Og jeg ved fandme ikke, jeg synes det har været pissesvært. Men jeg tror, at jeg har rigtig svært ved at sige nej til at gøre det. Det er faktisk i Nord. I Nord? Ja. Hvad er det? Kan du huske, jeg har lavet noget for lang tid siden for min svor med træningsredskaber. Jo. Og det er hans produkter. Som vi nu skal prøve på det internationale marked. Ja. Og som vi har snakket om tilbage. Om jeg skal hjælpe ham med at få ud i det. Det er jeg mega ked af. Altså det er jeg virkelig, virkelig ked af. Der var også en grund til, at jeg ligesom havde sat alt det arbejde i gang. At det var ikke fordi, at du så skal have dårligt ved det. Det var for at sige, for at understrege, at jeg ville jo rigtig gerne have dig til at fortsætte, og til at være her mere, og ligesom være med. Men så det er jeg virkelig ked af. Men som jeg også sagde til Christian, i arbejdsliv og kærlighed, der er man i sig selv nærmest, og det skal man være. Så der er ikke, altså, det kan man ikke, der skal man føle sit mave og sit hjerte. Og så længe du gør det, så er det ikke forkert, det du gør. Så sidder jeg med alle mulige spændende udfordringer, som jeg så løser, ikke? Men ja, du skal i hvert fald vide, at det har været verdens bedste beslutning, så jeg sagde til Chris lidt. Det er lige før, jeg ville have nemmere ved at slå op med min kæreste, end jeg ville. Nej, men det er også fordi, men helt ærligt, du ved, jeg har det så godt herinde, og har været så glad for, at jeg har lært mega meget, og blevet udfordret mega meget, og jeg har helt sikkert flyttet mig helt vildt, fordi jeg også har fået lov til at få så mange forskellige arbejdsopgaver og blive, og så menneskene der er her, det ved du også godt, jeg synes jo, det er fedt at være på arbejde hver dag. Og du er en kæmpe inspiration, som jeg ser op til, også fordi du er så ordentlig og et godt menneske, og har helt sikkert også lært rigtig meget af. Der er ingen tvivl om, at jeg vil komme til at savne dig helt vildt meget. Og det du kan, og det du gør, og det du er. Og ja, det var også bare derfor, det håber jeg ikke, du er i tvivl om, at jeg rigtig gerne vil gøre så meget jeg overhovedet kunne for at få det til at fortsætte. Men jeg kan også godt forstå, at du vil prøve noget andet, og det er din svoger, og du ved, det er også, det kan jeg sagtens forstå. Men jeg håber jo også, at grunden til, at I også synes, det er fedt at komme videre og arbejde ned ad den vej i en eller anden udstrækning, er jo også fordi, at I måske har sådan arbejdet med noget, som er fedt, eller i hvert fald rørt med noget, som er interessant og sjovt, og forhåbentlig også har lært noget, som I kan bruge. Så jeg håber bare, at det, du har været her, har gjort dig endnu bedre til det, du skal ud og gøre nu. 100%. Så hvor den krammer du? Ja. Kom her. Hej, skal du se. Det skal da. Det er da godt gået. Det er da en kæmpe chance. Og tak for det hele. Jeg er virkelig glad for at starte på den måde, fordi jeg har fået så meget, og jeg føler på en eller anden måde, at jeg skylder. Du skylder ikke. Jo, fordi på en eller anden måde, lige meget hvad, så vil jeg altid føle, at jeg ved, der er det bedste, og jeg ved, firmaet er det bedste. Og det er bare det.
Jakob startede jo ligesom med bare at sende en video, og det er nok den ansættelse, som man skal sige, jeg har været mest i tvivl om, fordi at da Jakob sendte den video, der søgte jeg en, som kunne lave videoer, SoMe og alt muligt andet, og Jakob kunne ikke skide af det, jeg skulle bruge. Men der var alligevel et eller andet ved det, ved den der irriterende sælgertype fra Ringsted, som jeg bare tænkte, okay, du har fandme om ikke andet gjort en indsats, og det skal du sgu have point for. Så mødtes vi, og så var du der faktisk helt gratis og frivilligt i nogle måneder. Og så endte du med at blive ansat først som, hvad hedder sådan noget, studentermedhjælp, det er studenterjob, eller hvad hedder sådan noget, ikke medhjælp, studiejob hedder det, det hedder. Og nu faktisk her fuldtid de næste 2 måneder. Det der så er skidt ved det er jo lidt det samme som med Christian, det er at desværre så får man så åbenbart, når man er her, også en eller anden form for smag for iværksætterlivet. Og det er jo mega fedt. Altså det er jo mega fedt, at det du skal lave er noget af det samme, som du skal her. Det er bare med dine svoger, og det er noget, du også har arbejdet med, og det er også noget andet, det er noget nyt og alt muligt andet. Så det respekterer og forstår jeg fuldkommen. Og jeg er mega ked af, at du stopper. Og det ved du også godt, og det har vi også snakket meget om. Men når det er sagt, og det er der ingen, der overhovedet skal misforstå, for det jeg allerhelst ville have, det var selvfølgelig, at du var fortsat. Så er det faktisk et okay tidspunkt. Og det er det, fordi at vi ligesom står over for at skulle noget nyt og videre i teksten og gerne skulle noget mere også. Og det var faktisk også derfor, at hvor ked af det jeg egentlig også var, at Christian stoppede, var det faktisk også et okay tidspunkt. Fordi at det ville have været meget værre for mig, hvis det var kommet sådan midt i, at vi havde rejst funding og ligesom sat navne på alle de positioner, der nu skulle være med til at gøre dit og datten i forhold til at gøre os endnu større uden for grænserne også i Danmark. Så hvis man kan sige noget er god timing i dårlig timing, så er det faktisk det her, og derfor er jeg også rigtig glad for, at du ligesom siger det nu. Fordi så kan du nå at binde smuk sløjfer på det, du har arbejdet med, det du har bevist og det, du har bygget op, sådan så vi kan tage det og give det videre. Det var helt kravlet. Det var godt, lige noget at få mig til at læse sin opgave igennem, inden du sådan... Ja, det var gennemtænkt. Så fint. Men I skal vide, det har været det sværeste ved det, faktisk. Det er alle mennesker, der er med. Så jeg også til Morten, jeg føler nærmest, at jeg svigter nogen, fordi... Er der noget, jeg er, så er det en holdspiller, ikke? Og som man også kunne fornemme på, da nogle af bestyrelsesmedlemmerne var herinde, som de sagde, der er så fed en stemning. Alle folk omkring virker så cool. Og det der med, at man går glad på arbejde hver dag, det er bare betyder rigtig meget for mig. Bare selv. Altså. Så vil jeg bare lige faktisk nu i samme moment så springe til den sådan mere almindelige bare lige infodel, for der er lige nogle små ting, jeg bare lige vil fortælle. Som også faktisk lidt hænger sammen med Jakob og det, du har lavet. Fordi nu har vi jo lige haft bestyrelsesmøde, og Marlene har jo fandme brugt sine nattetimer på at få budgettet færdigt. Så det jeg bare gerne lige vil vise, det er, at vi satte jo nogle ret ambitiøse mål i foråret, som vi skulle bruge til at fonde på baggrund af. Jeg mødte jo op til et investormøde sidste år, uden en plan, det gør jeg så ikke mere, hvor jeg ligesom lagde op til at sige, hvad gør vi, hvad synes I, hvor mange penge skal vi rejse, og hvad skal vi nå? Og det havde jeg ikke rigtig set en udfordring i, at når man kalder sammenlignet de store inklusive Jesper Buch og hvem der ellers var sammen i et lokale og siger, hvad synes I? Var det så, der var på podcasten? Ja, så bliver man ved med spørgsmålet, det lyder som om du ikke har en plan. Det var egentlig det, vi troede, vi skulle have taget stilling til, men ja. Så det har jeg ligesom lært på den hårde måde, at man skal fucking have en plan, når man bruger investornes tid og ligesom gerne vil have nogle penge ud af det. Så det lavede jeg efter det møde, og det er så det her, det tror jeg også, I har set alle sammen. Det var de mål, vi skulle nå for at få de nuværende investorer til at lægge 500.000 i investering, og som så gjorde, at vi også kunne få 500.000 fra Vækstfonden. Og det var nogle sygt ambitiøse mål, og jeg var sådan, da jeg lavede dem, tænkte jeg bare, fuck man. Så vi havde et mål om, for deres 500.000 og 500.000 i vækstlån, så skulle vi udvikle en Anchor der, at den skulle releases i Q3 2019. Det nåede vi. Den blev releaset i august 2019, så det var mega sejt. Så havde vi et mål om, at vi skulle lave en annoncørbetalt fordelsklub. Godt helt lang tid siden lige pludselig.
Der skete meget på et år, ikke? Ja. Det nåede vi faktisk også. Så havde vi jo et andet mål, som var det jeg var mest angst for. Det var tredobling af Go Little Mar fra februar til august 2019. Det var en vækst på 200%. Men som I ved, så realiserede vi det. Firedoblede det fra februar til august og overperformede endda i forhold til, hvad vi havde lovet ret meget. Og så var der det sidste, ret ambitiøse mål, som var faktisk at næsten fordoble vores omsætning. Og nu har Marlene siddet oppe den halve nat for ligesom at gøre det hele op. Og, hey! Vi nåede sgu. Det er sejt. Ja, det er sejt. Og nu bliver jeg også sådan et grødlebil. Fordi det var virkelig, altså, mand. Det var en over en. Og det nåede vi. Så det er fandme sejt. Og vi, ja. Så. Nu er det varmt. Jeg kan virkelig ikke lægge på byen, og vi spørger alle folk, hvad skal vi drikke champagne for? Så vi skal drikke champagne. Den skal altid ligge derinde. Ja, det er rigtigt. Der er ikke Glassene. Jeg tror, de er afsted. Ellers et champagneskab. Var det en idé? Nej, vi skal drikke champagne for Jakob. Og så skal vi drikke champagne for os alle sammen, fordi vi for første gang jo faktisk har sat os nogle mål, og vi har endda sat os nogle mål, som var, altså, jeg var helt overbevist om, at det der omsætningsmål, det ville simpelthen være det, hvor jeg siger, okay, altså, vi vil komme måske tæt på, men vi vil aldrig have noget. Har du sendt de der tal til dem? Yes. Og hvad siger de til det? Jamen altså... Har de svaret? Det har de. Jesper er faktisk den eneste, der... Nej, Frederik og Risum, de siger jo... Jeg ved det ikke. Det er flot. Det er godt. Det er fint. Så er der 4 af dem, der bare... Så er der basis for, at de kan blive dobbelt op. Er tavse. Og så skriver Jesper bare... Han skriver faktisk, det var med smiley eller emojis, han skriver bare tak for... glimrende læsning, eller sådan et eller andet. Så det foregår på et meget... vi er en lille trut i afmålt plan. Men det er ligegyldigt. Prøv at det vigtigste er, at vi har fucking sat os nogle mål, og vi har nået dem, og vi har endda overperformet. Yeah. Altså det er virkelig sådan, shit mand, at vi kan gå fra at omsætte for det vi gjorde i 2018, til næsten at fordoble det. Det er fandme vildt altså. Yeah. Vi har lavet partnerskaber med de allerstørste. Det er jo noget af det, der er en ting. Altså det, der er allersværest, det er jo ikke som sådan at bygge nogle produkter og købe en masse brugere. Det er jo for fanden at tjene nogle penge undervejs, og også at få brugerne til at blive der, ikke? Og det vi lykkes med, og det vi jo lykkes på grund af jer. Så det er med mig sejt. Virkelig. Så det skal vi skåle for. Og så skal vi jo... det der så er mit problem nu, det er, altså jeg har ligesom sagt til bestyrelsesmødet, at... I skal bare lige vide, at det her har jo kostet fucking blod, sved og tårer, og det kan vi jo ikke gøre igen næste år, fordi mange af de her aftaler er jo sådan nogle one-off aftaler, som jo ikke kommer igen næste år. Og så siger de jo bare helt sådan, nej, men sådan er det jo altid, så må vi jo lave nogle andre. Så de forventer jo ikke, at vi lander på det samme igen, som jeg i sig selv ser som umuligt. De ser, at vi vækster yderligere, og vi gør det markant igen. Har du sendt nye tal til dem, eller har du sendt et eller andet nyt? Nej, og det er så det, jeg skal arbejde på mandag tirsdag. Fordi nu skal jeg på kro, og det skal jeg helt alene. Fordi jeg har simpelthen brug for noget fred til lige at frame alt det, som vi har fået input nu. Jeg tror, nu har jeg pitchet, nu har jeg hele framing op i mit hoved af, hvordan rejser vi 10 millioner med Mambeno, B2C og B2B som spydspids og Go Little som vores sådan, event-agtige laboratorium. Jeg skal bare skrive det ned, og så skal jeg lave et budget og finde ud af, hvor mange nye mennesker skal vi være, hvad skal de bruges til, hvad skal de gøre, og så skal jeg have sat mig nogle nye mål. Så snart jeg har den, så skal I nok få dem at vide. Men det jeg ved i hvert fald, det er, at vi nåede det, vi sagde, vi gjorde, og vi nåede mere end det, vi sagde, vi gjorde. Og det kan jo bare være det bedste til at stå i en situation for at skulle rejse nogle penge. Og så har vi lært fucking meget i løbet af det sidste år. Så meget, at jeg er helt sikker på, at jeg nu kan lave et pitch, som bare er fucking fedt, mega sejt og uden skudhuller. Altså virkelig sådan, det kan jeg. Og så skal vi rejse de 10 millioner. Og det skal vi nok få gjort. Og tak virkelig, Jacob. Ja. Og ja. Det er godt, det var en fredag, det er, ikke? Ja. Skål. Og tak. Skål. Og tillykke. Fuck, hvor er vi seje, mand. Må man godt sige det? Ja, det skal man. Vi kan skål på midten. For vi er dårlige til det.
Skål. Og vi skal blive bedre til at sige, vi er seje. Tak for hjælpen. Godt gået.